Hej alle sammen og velkommen til endnu en episode af Tilbageblik. Hvor jeg, Lord The Christian, kigger tilbage på nogle gode minder fra mit liv. Det giver også rigtig god mening, når jeg gerne vil snakke om min pinligste historie i dag. På et tidspunkt for lang tid siden, sidste uge, der var jeg på vej hjem fra skole, hvor jeg så løber ind i en medarbejder, som sælger mobilabonnementer på gaden. Han råber så efter mig, hey, er det ikke dig fra YouTube? Og jeg er bare sådan, jeg skal ikke købe noget. Så skriver han så på en af mine videoer og bekræfter, at han faktisk var fan af mig. Undskyld Asger, hvis du ser med her. Jamen seriøst, første gang jeg løb ind i Asger, fordi jeg har set ham tidligere, fordi den vej jeg går hjem fra skole, det er altid den samme vej jeg går, og han står altid det samme sted. Der var han så gået op til mig og sådan begyndt at pille mig i skægget, sådan, åh, hvor er du fin! Det burde måske jeg havde gået op for mig, han måske var fan af mig der, medmindre jeg havde troet han bare var en eller anden psykopat eller sådan noget. Den næste historie, den går tilbage til cirka 1998, hvor jeg gik i anden klasse. Der kunne jeg rigtig godt tænke mig at se, hvordan det var at være dame. Jeg brugte jo to store puder som babser, og så stod jeg ellers og viftede med røven, du ved, foran spejlet. Og så banker det på døren, og så kommer hele flokken af mine venner ind og ser mig sådan stå og vifte med røven foran spejlet. Og hvad gør børn i den alder? De går jo selvfølgelig ud og henter alle de andre, så de også kan se mig. Hey, Christian har klædt sig ud som en pige! Nej, nej! Det var ikke nemt at overbevise mine venner igen, at jeg var okay. Den her historie, den foregik på Vesterskole her i Viborg. Vi har sådan en klub, der hedder SFO, hvor første og anden klasserne kan gå. Vi havde også et stort puderum i SFO'en, hvor mig og mine venner, vi fik den her idé med, at hvorfor laver vi ikke sådan et Halloween-tema, vi laver rummet sådan uhyggeligt og sådan noget. Og så gjorde de mig til sådan en monster, der skulle sidde hen i hjørnet og lave sådan nogle mærkelige lyde. Hold nu kæft, mand. På et tidspunkt, der skulle mig og min familie også i Circus Arena i Viborg. Men vi kunne desværre ikke komme afsted, fordi jeg havde lidt ondt i maven. Min mor måtte så desværre ringe ind til Circus Arena og aflyse vores billetter. Jeg var så i mellemtiden gået ind på mit værelse, og så havde jeg så slået en ordentlig hørmer. Og så havde det lige pludselig bedre, fordi jeg havde jo bare luft i maven. Så det måtte jeg jo forklare min mor, at jeg har det faktisk bedre nu. Jeg havde bare lidt luft i maven, jeg skulle bare lige lufte lidt ud, du ved. Så jeg beklager, hvis jeg kommer til at ødelægge vores familie tamtam. Det er sgu godt nok ked af. Ja, det er en lille hurtig ekstra historie til jer. Dengang min mor og far stadigvæk boede sammen, der boede vi i sådan et villahus, hvor vi havde sådan en stor glasdør. Og den var så gennemsigtig, at man ærligt talt ikke kunne se, om den var åben eller lukket. Så da jeg var barn, der rendte jeg ind i den af fuld drøn. Mine forældre havde sikkert sat den dør lige der, fordi de ved, at jeg er dum nok til at rende ind i den. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I nød videoen, og hvis I gjorde, så er I meget velkommen til at vise det ved at give videoen et like. I er også velkommen til at dele videoen med en ven og kommentere, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt, og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Husk, at I også kan følge mig på de sociale netværker, Facebook og Instagram, hvor der også vil komme yderligere opdateringer. Tak for denne gang. I må have det godt. Hey, undskyld. Er det ikke dig, der er med i de der pornofilm der? Jo, for helvede! Ej, det var lige så dejligt at møde dig! Hvor fanden har du set dem, han? Jamen, det så jeg på nettet. Nå? Kender du det? Ikke så meget. Jeg ved godt, hvad Google er.